Velkommen til Talent Toolbox Talks, en podcast om personlig udvikling og forretningsmæssig vækst. Med Michael Kasbari og Iris Isabella Engelund som værter, guider vi dig gennem en spændende rejse fyldt med konkrete redskaber og inspirerende indsigter til at udvikle talentpotentiale både personligt og forretningsmæssigt. Vi vil dele ud af vores erfaringer og tale med gæster, der har spændende viden fra udvikling af talent og potentiale i hverdagen. Hej Jes. Hej Michael. Så er vi klar bag mikrofonerne igen. Det er vi. Det glæder jeg mig til. Det gør jeg også. Og i dag der skal vi jo have fat i de der emner, eller ord, som vi taler rigtig meget om, og egentlig ikke synes er specielt fede. Det er jo det der med stress. Det er jo noget, som rammer rigtig, rigtig mange, og til stadighed både i privatlivet, men også på arbejdspladsen. Og det vi vil kaste os ud i dag, det er jo at kigge lidt på, hvordan kan vi bruge talentindsigt til at arbejde med stress, eller måske endda imod stress, forebygge det, fordi det ville jo være det allerbedste, da vi slet ikke komme derhen. Og det tænker jeg, at du og jeg vil godt kunne tage en lang snak om. Men ja, det kunne vi nok godt. Vi synes, det kunne være endnu bedre at få en med i studiet, som ved rigtig meget om det. Så derfor vil vi gerne byde velkommen til dig. Jimmy Wamberg, du er coach og specialist lige præcis i stress og mental sundhed. Så velkommen til. Jo, tusind tak. Og det er jo så dejligt at have en ekspert i rummet, hvor at du kan hjælpe med at folde det her emne ud. Og det er jo også sådan, den her tanke med, altså hvad er det, der sker hos mennesket, men hvad sker der også i rammerne og i organisationerne? Altså vi kommer jo til at bevæge os meget sådan, på alle de her parametre, og det ved jeg jo, du ved meget om i forhold til også sådan inde i virksomhederne. Hvordan er det også, man kan arbejde med det der, så det er ikke sådan, altså det er ikke kun på den individuelle person, som vi vil folde ud her i dag. Men vil du ikke fortælle om dig selv, så vi kan blive klogere på dig? Jo, det vil jeg da rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne. Jamen, som sagt, jeg hedder Jimmy Wamberg, og arbejder med stress til daglig. Og jeg siger, interessen for det er opstået ved, at jeg selv oplevede at være ude i et stresskollaps. Og det gav mig den her nysgerrighed omkring, hvad er det egentlig, der sker inde i os mennesker, når det er, at vi har oplevet den her ubalance. Så fra at have været en bankmand i mange år, så har jeg taget et skifte og arbejder nu med, man kan sige, personlig udvikling, men hvor stress er et omdrejningspunkt i de samtaler, jeg har med de mennesker, jeg taler med. Og hvad var det, der egentlig gjorde det, dengang du blev ramt af det her stresskollaps? Hvad skete der? Jeg oplevede en følelse af at være magtesløs. Så det vil sige, at jeg var i en organisation, hvor at jeg i virkeligheden blev presset til at lave nogle ting, som ikke passede til mig. Og det var først noget, der er gået op for mig senere. Hvad var det egentlig, der skete? Og jeg fik jo hjælp til at komme om på den anden side af stress, og er jo også utroligt glad for, at jeg nu har et helt almindeligt arbejdsliv, og kan være med til at hjælpe og inspirere andre. Men jeg er blevet klogere på nu, at de arbejdsopgaver, som jeg sad med, og den måde, som virksomheden blev drevet på, i virkeligheden slet ikke passede til den person, som jeg er. Så når jeg blev bedt om at sidde og analysere på en masse data, og jeg slet ikke er analyserende i min profil, jamen så gik jeg jo hjem fra arbejde og var totalt drænet for energi. Så jeg vil sige, efter jeg har været syg med stress, jamen så er der kommet rigtig mange bevidstheder frem. Hvad var det egentlig, der skete? Og det er jo det, som jeg brænder for i dag, det er at kunne hjælpe med at forebygge, så andre ikke skal opleve den her kollapstilstand, hvor man ligger, skulle jeg sige, fosterstilling på sofaen. Jeg er jo så nysgerrig på, hvad der er sket op til den kollaps. Altså, jeg har jo sådan en tanke på, at kroppen prøver faktisk at ringe op rigtig mange gange og sige, hey, der er noget galt, der er noget, du skal reagere på, men man ligger bare på, ikke? Eller hvordan var det for dig i den situation? Hvor lang tid tidligere tror du egentlig det startede? Når jeg tænker tilbage på det, så vil jeg sige, at det har nok været et års tid. Jeg fik nogle utrolig spændende arbejdsopgaver. Det var også under corona, hvor at jeg skulle få to afdelinger til at arbejde sammen, som jeg ikke kendte i online. Det var jo en ny verden, at vi skulle lære at arbejde i. Men jeg vil sige, et års tid, hvor det sådan flere gange oplevede jeg et ubehag, når jeg åbnede computeren om morgenen. Og det var svært sådan at sætte ord på. Men det gav en form for en knude i maven. Så det var nogle af de ting, som jeg oplevede. Men jeg synes, den værste side, det var sådan mere, at jeg blev en dårlig version af mig selv. Jeg begyndte at være sådan mere konfrontatorisk, og kunne også godt være sådan lidt udadreagerende, hvilket slet ikke ligger til
til mit væsen. Og der kan jeg huske nogle episoder derhjemme, hvor jeg har altså reageret sådan meget voldsommere, end jeg normalt vil gøre. Og det var nok der, hvor at, når jeg sådan tænker tilbage på det, der skulle jeg have sagt stop. Men det gjorde jeg ikke, fordi det blev en normal tilstand for mig. Så jeg opdagede det først, da jeg lå på sofaen. Det gjorde jeg faktisk, og ikke kunne rejse mig. Jeg lå bare og græd og kunne ikke åbne computeren. Men er det ikke også det der med, at det var svært at forklare, hvad det var, der gjorde det? Altså du kunne bare fornemme, at du mistede energi, når du skulle åbne computeren. Du vidste ikke rigtig sådan, hvad er det præcis, der egentlig gør, at jeg har den her tilstand i min krop. At jeg har ubehag, og at det tager min energi, og at du bare blev lidt mere cranky i dine... Men det blev jeg, og når jeg kigger tilbage på det, så den i går sådan en hjælp, som jeg fik fra min arbejdsgiver, jamen det var jo, hvis vi nu lige tager de her 2 arbejdsopgaver og tager dem væk, så går det nok over. Tager du lige en dag hjemme, så går det nok over. Men det handlede om meget mere end det. Det var ikke et spørgsmål om arbejdsbyrden. Nej, for nu er jeg heldigvis ikke, og jeg kan banke lidt under bordet, ikke været sådan så ramt af stress i hvert fald. Jeg tror, vi alle sammen bliver ramt af stress, og stress er jo også i nogle henseender jo en god tilstand. Det er klart, ikke over lang tid, og ikke i den måde, som du beskriver det her. Men stress er jo noget, der sådan er, kan man sige, ikke noget, der handler om mængden af arbejde, nødvendigvis, men det er jo måske lige præcis det, vi kommer til at snakke meget mere om i dag. Hvad er det for en type af opgaver, jeg skal løse? Fordi hvis vi laver det, vi synes, der er mega sjovt, så har vi jo nogle gange svært ved at stoppe, og det kan selvfølgelig så måske give en anden type stress, men sådan med udbrændthed. Og det synes jeg jo er interessant at høre lidt om, hvad der fik dig på sporet sådan efter på bagkanten af den her stress, til at gå på opdagelse i, hvad er det så, du kunne have gjort? Jamen altså, det er jo fuldstændig rigtigt, at det er jo godt at stoppe op og finde ud af, hvad kan jeg gøre anderledes, så hvis situationen skulle opstå igen, hvilke værktøjer har jeg så til at imødekomme det her. Og jeg vil sige, noget af det, som jeg har været særlig opmærksom på, det er de reaktioner eller de signaler, min krop sender til mig. Det kunne være noget med vejrtrækningen, den sidder lidt højt og ikke trækker vejret ned i maven for eksempel. Eller jeg begynder at gå lidt for hurtigt. Så har jeg fået en bevidsthed nu, der gør, at jeg tager mig sammen og hjælper mig selv til at sige, nu skal jeg lige stoppe op. Nu skal jeg lige mærke, hvordan er det egentlig, jeg har det. Og heldigvis, så får jeg jo stoppet op i tide nu. Fordi altså, verden går hurtigt. Vi er i et accelerationssamfund, hvor at vi hele tiden skal vækste. Og sådan er det. Så det, jeg har lært mig selv, det er jo at tage den tid, jeg skal bruge til at stoppe op og have egen fokus. Og det er så bare 2 minutter om morgenen til lige at mærke, er jeg okay? Ja, det er faktisk. Går jeg i et tempo, jeg føler mig godt tilpas i? Ja, det gør jeg. Godt. Jamen, så er alting, som det skal være. Og jeg vil sige, når jeg nu går rundt og kigger på folk, nu er jeg jo blevet meget bevidst omkring, hvordan folk bevæger sig, og hvor hurtigt folk bevæger sig. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det, at hvor vil jeg bare gerne ruske i dem og sige, prøv lige at stoppe op. Fordi jeg tror, at det tempo, du bevæger dig i, ikke er dit normale tempo, men det er i et tempo, hvor pulsen er høj, og hvor du ikke lige får mærket dig selv. Det er jo meget spændende det her. Jeg kender rigtig mange mennesker, der ikke tjekker ind i sig selv, inklusive mig selv, har været rigtig sådan tidligere, haft svært ved at tjekke ind, og ikke synes, det var vigtigt. Men det der med, at få folk til lige at stoppe op, det er jo det, som vi alle 3 arbejder med faktisk i virkeligheden nu, hvor vi ligesom får folk til at lige tjekke ind i, er ting, som det skal være, hvad er det, der skal være anderledes, netop for at forebygge lige præcis den historie, du har der. Men jeg tror, jeg kender det i hvert fald rigtig godt. Sådan som jeg havde det tidligere, når folk bad mig om at stoppe op, det blev jeg lidt provokeret af. For jeg kan faktisk godt lide at være et højt tempo. Men det er jo så måden, man stopper op på. Altså, hvad er det der? Det er jo en sund lille check-in-øvelse. Lige om morgenen, trækker vejret. Hvad er mit tempo? Hvor er jeg henne? Lige sådan at få den der, okay, jeg har det godt. Alt er godt. Videre, ikke? Jeg vil sige, altså det vigtigste er jo at mærke efter i sig selv på sin egen måde. Og det er også derfor, når vi taler om det her med stress, at det er jo ikke sådan en one size fits all løsning. Det er jo individuelt, hvordan det er, vi oplever det. Og det er jo også forskelligt, hvordan det er, vi skal passe på os selv. Og det er der, hvor jeg synes, at det her med talenter er utrolig interessant. Fordi der får jeg i hvert fald
synlighed for, hvad er det, der egentlig giver mig energi, og hvad er det, der tager min energi. Så det hjælper mig til at man kan sige, stoppe op og mærke efter på min egen måde. For selvfølgelig er det okay at stoppe op og mærke efter ved at sætte sig ned og læse en bog. For mig, der dur det ikke. Jeg skal ud og rode i haven og hamre og banke med nogle ting. Det slapper jeg af ved. Det er så ikke lige min... det er ikke lige der, jeg får min afslapning. Kan jeg så lige afsløre. Nej, men det er så sjovt, jeg kan huske, at du har fortalt en historie tidligere også om, at du engang var med i sådan et forsøg, ikke, netop også for at kigge på, hvornår er det kroppen lader op, ikke? Og det kunne du gøre ved at sidde og holde styr på dit, om det var noget Excel-ark eller noget planlægning af dagen, ikke? Altså, og jeg kan også kigge på, jeg har sådan en fin Garmin nu, der også kan fortælle mig lidt, hvordan jeg bruger min energi. Og der kan jeg også se, at jeg kan sidde, gud, den synes jeg har nærmest sovet, og så har jeg siddet og arbejdet. Men jeg har siddet og arbejdet med noget, jeg synes var mega spændende, og noget, som gav mening. Og det er jo lige præcis, som du siger, at det er jo meget forskelligt, om vi skal ligge og tage en meditation, eller sidde, eller vi skal gå en tur i haven, eller i skoven, eller hvad vi skal. Så jeg synes jo, det er virkelig vigtigt, at vi, for dem der lytter med, at ikke høre, at der er en vej, der kan være lige præcis din vej. Men det skal man tage stilling til, hvad den er, og prøve at mærke efter. Og så er det jo også, altså netop i talenterne, så er der jo faktisk tit en god forklaring. Altså både hvad der giver energi, og hvad der dræner for energi, men også nogle gange, hvad man gør for meget, altså som også jo kan være en stressfaktor. Jeg har netop talt med en, hvor det er faktisk det idérige talent, der har givet stress. Det at få så mange idéer, og skyde så mange bolde op, endte med at få ham til at ligge på sofaen. Og det er jo bare vildt spændende, for det er jo et toptalent, det er jo hans drivkraft, men der gik det ligesom i overspil. Så nogle gange også, når vi bliver lidt presset, så skal vi jo både kigge på, er der noget, der er aktiveret hos os, hvor vi sidder og laver noget, der virkelig dræner os? Eller er det, der er noget, der er gået i overspil? Er der noget, vi gør for meget af, som driver os derhen ud over kanten? Og jeg synes, det er så spændende det der med, at få forklaringer. Altså det er tit også ofte der, at der sker en forandring, ikke? Sådan, nu forstår jeg det. Men det så meget, kan vi gøre noget ved det, ikke? Det er meget klassisk, at hvis du har det med at tale om hundekiks, som udløser det her, man kan sige, dopamin. Og hvis man kigger på stress, eller der er sådan 3 systemer, vi arbejder med. Blandt andet vores drive-system. Det er der, hvor vi er i bevægelse, hvor vi laver de ting, som er vores arbejdsopgaver, hvor vi får de her hundekiks løbende. Og det der er det svære i det er, at vi kan godt lide at få de der dopaminindsprøjtninger. Så der er jo noget i os, der skal hjælpe os til at stoppe op, for ellers så bliver vi bare ved. Og hvis det her drive-system kører for meget, jamen så kommer vi i en tilstand, hvor vi ikke rigtig kan mærke os selv. Og det er det, som så udløser, man kan sige, et andet hormon i kroppen, kortisol, som er vores stresshormon. Og vi har brug for det hele. Vi har bare brug for det i en rigtig balance. Så det der med hundekiksen, det kan jeg sagtens følge, at det skal man selvfølgelig gøre, men alting er med måde. Ja, og lige hvis man ikke har hørt om hundekiks-modellen før, så er det den simple forklaring på, at når vi bruger vores talent, så får vi den her stimulering, som jo så giver en følelse af mestring og succes, som så opbygger vores selvtillid og selvværd. Og det er den, jeg sådan ligesom siger, de der hundekiks, dem har vi jo brug for hver især, men på hver vores områder. Du kan lide at banke og gå i haven, og nogle de elsker lige at sidde og lave et Excel-ark, og nogle de skal læse en god bog, som du siger. Så det er jo utrolig vigtigt, at man får ansvaret hen hos sig selv, hvad det er, vi hver især har brug for at, kan man sige, bygge det her op, den her, hvad kan man sige, tilstand af følelse af succes. Problemet er jo sådan, at det bliver trigget for meget. Der er særligt et par talenter, som jeg har set, har en stresskode i sig, og det er, når det ansvarlige er koblet med det meget detaljefokuserede, det meget perfektionistiske talent, så er det jo sådan, at man får hundekiksen af følelsen af ansvar, men det skal også hele tiden være helt perfekt, det man gør. Og så trækker man nyt ansvar til sig, det skal være perfekt og nyt og perfekt, og på et tidspunkt, så kan man ende med det værste, man ved, at føle sig uansvarlig. Og så er det den her stress, altså man kan sige magtesløshed, som du også beskriver, kommer over en, ikke? Så det er lidt interessant at se, at der er i hvert fald nogen, man skal være særligt opmærksom på, som måske har en tendens til at lande der på den sofa, hvor at andre
ikke måske har den samme risici. Præcis, og det er det, som man kan sige, jeg har brugt og bruger talentprofilerne til. Det er netop at kunne spotte, jamen hvad er det for nogle faktorer, som man skal være særlig opmærksom på hos de her mennesker. For det er jo ikke dårligt at være en topperformer. Det er jo faktisk rigtig godt. Det er jo typisk dem, som virksomheden er rigtig glade for. Og hvis de får 10 nye sager på bordet på en dag, så løser de dem. Og hvis de får 10 nye sager igen i morgen, så løser de dem. Og der skal jeg også som leder være stærk til at kunne balancere mængden af opgaver, for så kører de bare. Og der ligger jo nogle talenter, som er særligt kendetegnet ved den type, og så er der nogle andre talenter, der er kendetegnet ved nogle andre typer. Og det der med at få bevidstheden omkring, at de talenter her, de peger ind i nogle opmærksomhedspunkter, så kan jeg i hvert fald hjælpe med at forebygge og passe på mig selv og dem, som jeg omgås. Kan du ikke sætte nogle flere ord på, hvordan du bruger det? Altså nu kalder vi jo podcasten her for Talent Toolbox Talks, og det er fordi, vi rigtig gerne vil have, at den bliver sådan meget håndgribelig. Så hvis nu man sidder derude og tænker, okay, jeg sidder som mellemleder eller som medarbejder og tænker, det der med at forstå mine egne talenter eller andres talenter, hvordan kan jeg bruge det i hverdagen i forhold til at, kan man sige, spotte eller skabe en hverdag, hvor ting er i balance, så vi ikke kommer ud i stress? Jo, jamen altså for mig er en talentprofil omdrejningspunktet for næsten alle samtaler, fordi den får nogle ting op til overfladen, og ofte også ting, som folk ikke selv er opmærksom på. Og man kan sige, at jeg kunne komme med et eksempel, hvor jeg arbejder i en virksomhed med nogle ledere, som står og skal i gang med en forandringsproces. Og her der bruger vi talentprofilen en lille smule omvendt, hvor jeg kigger på, hvad er det, som jeg ikke ser? Og det vil sige, de her ledere, jamen de er ikke særlig fokuseret på detaljer. Men de er ledere for en afdeling, hvor detaljer er vigtige. Så her der får vi skabt en bevidsthed omkring, at når de skal kommunikere noget til de her medarbejdere, så vil de ikke selv tænke, at detaljer er vigtige. Men medarbejderne vil synes, at detaljer er noget af det vigtigste. Så her vil jeg bruge en talentprofil til at skabe den her forståelse for forskellighederne, sådan så vi kan kommunikere på en måde, der rammer bedre. Så det kunne være et eksempel på, hvor jeg bruger det. Et andet eksempel kan være i forbindelse med et stressforløb, hvor man skal tilbage på sin arbejdsplads. Rigtig mange oplever, at de får færre opgaver, og de kommer nedsat tid. Og det er jo sådan set, det er jo fint nok, men det ændrer jo ikke på, om de opgaver, som de løser, om de passer til deres talent. Og det er det, jeg synes, der er så sjovt at arbejde med nu, at når vi får bevidsthed omkring, jamen, hvis idérighed ikke er noget, som der ligger mig særlig højt, så skal jeg måske ikke i min indslusningsfase sidde med til møder, hvor vi skal brainstorme. Fordi det dræner mig fuldstændig for energi. Så de her bevidstheder kan hjælpe på både den kommunikative del fra en leder til en medarbejdergruppe, men også til individet i forhold til, hvordan skal jeg håndtere de opgaver, som jeg sidder med. Det er meget sjovt det der med, at for lige sådan et eksempel, jeg arbejdede med en virksomhed, hvor vi netop havde en afklaring på, hvordan ser kulturdataen ud i det her team. Og der var der en chef, som var meget idérig, og hun elskede det her brainstorming. Og det gjorde hun i hvert fald så 2 gange om ugen med det her team. Og da vi så fik kulturdataen ind, så kunne vi se, at hele teamet havde idéer nede i bunden. Og der kan man så det var faktisk en udviklingsafdeling, så kan man så tænke, kan det være rigtigt, og så videre. Men der var nogle andre talenter, som jo sagtens kan arbejde med udvikling, som optimering og problemløsning og så videre. Men selve det at lave brainstorm, det kan faktisk bare være en rigtig, jeg vil ikke sige nu, altså det kan være, vi kan godt kalde det en stressende situation, ikke på, at man lander hjemme på sofaen, men det er faktisk en situation, der tager rigtig meget på energien, fordi man bliver sat i den der situation. Hvad er din gode idé? Og der kommer bare ikke rigtig noget sådan ud, sådan umiddelbart. Men de var til gengæld sindssygt gode til at optimere på idéer. Så hvis der ligesom var noget, så kom alle de her talenter i spil. Og da vi fik den der dataindsigt, så var chefen fuldstændig forundret. Kunne det passe det her? Så fik vi så den gode snak, at det der med de der 2 gange brainstorming, det var altså noget, hun syntes var fedt. Det synes teamet slet ikke var fedt. Og hun var sådan, har alle det ikke sådan? Nej, det er åbenbart ikke. Og så var det jo netop så, at vi kunne ændre på workflowsene for det her team, fordi hun indså jo,
at det er ikke den rigtige måde at gøre det på, fordi det tager faktisk deres energi, men hvis jeg gjorde det, der kom ind med noget, så ville de faktisk få energien. Så der blev det faktisk klart, at hun skulle lave brainstorm sammen med nogle andre idérige, fordi spørger man en, der har et talentet, så popper det ud fuldstændig som en popcornsmaskine, der kommer så meget. Og så kunne hun jo bare tage nogle af dem, og så bringe det tilbage, og så sige, hvad for en af de her idéer kunne være den mest optimale at arbejde videre på. Og så så koblede alle talenterne bare til, og var med til at lave optimeringstræning og så videre. Og det var sådan en helt, ret vild forandring jo, for der var nogen, der arbejdede der rigtig, rigtig mange år, og det var jo blevet strukturen, og sådan gjorde man. Men det passede bare ikke til teamet. Så det der med, når man får indsigter, sådan, at det er ret vildt, hvad det så kan, men det kræver så også, at man kigger på sig selv, fordi nogle gange, det man selv synes er det mest spændende i hele verden, det er bare ikke det, de andre synes. Det kan faktisk være svært at indse. Det kender vi i mange forskellige sammenhænge, ikke? Det er simpelthen så sjovt. Ja, man kan sige, det med talentindsigten, det giver jo også den her fantastiske mulighed for et fællessprog. Ikke? Så leder og medarbejdere, hvor vi ser verden forskelligt, ligesom du beskriver dit eksempel med de her ledere, der står over for en forandring af nogle medarbejdere, hvor de har nogle talenter, og deres medarbejdere har nogle andre. Altså det med at sikre, at vi taler samme sprog, eller i hvert fald på samme frekvens, så det vil sige også, at det, der bliver lyttet til. Jeg oplever i mange virksomheder netop, at vi kommunikerer hele tiden, men de gør ikke, hvad vi siger, eller de siger, at de har brug for mere information. Jamen det er jo typisk lige præcis det eksempel, du kom med der, fordi vi ikke lige har afstemt, hvad det egentlig, der er behov for at vide. Så den der optimering af måden, vi går til møder på, måden vi kommunikerer på, jamen det er der, vi også kan bruge talentindsigten, og måske også faktisk meget kommunikation til os selv. Ikke? Ved jeg, hvor det er, jeg henter min energi, hvor er det, jeg bliver drænet. Det kan man jo bruge også i en stresssituation, som du beskriver der, ikke? I allerhøjeste grad. Men du har fuldstændig ret i det her med at få skabt et fælles sprog. Jeg kan sige, et forløb, som jeg kører lige nu med nogle ledere, er det faktisk gået hen og blevet også en sjov måde at tale sammen på. Når nu jeg siger noget, nu skal jeg lige være opmærksom på, at jeg skal sige det mere empatisk, fordi jeg er jo ikke empatisk i mit toptalent. Men det er jo sådan set fint nok. Det vigtigste her er jo, at de får skabt en bevidsthed omkring, hvad er det, som der ligger mig nemt, og hvad er det, jeg ikke gør så meget af. Så det har hjulpet virkelig meget. Jeg havde lige en sjov historie fra en virksomhed, jeg var ude hos for nogle måneder siden, og de havde sat sådan en hel dag af til en workshop. Og jeg var så ude de første 3 timer og lave sådan nogle talentprofiler til dem. Og hende fra HR, hun havde planlagt, at de skulle sidde i 1,5 time efterfølgende, efter frokost og brainstorm. Og de var 8 mennesker, og 5 af dem, de var idérige i deres bundtalent. Så jeg spurgte, og jeg vidste det ikke, så jeg spurgte dem, altså når nu man ikke har idérighed, som sit, eller når det ligger i ens bundtalent, hvordan har I det som brainstorming? Og tænkte, det synes vi bare er det mest kedelige i hele verden. Og så sad hende fra HR og tænkte, jamen halvdelen af resten af programmet, det er brainstorming. Så nu må jeg hellere lige vælge at sadle om, fordi ellers så er jeg fuldstændig spildt med tid. Og det var det, som jeg synes, og det var i forlængelse af den historie, som du fortalte, Jes, at man på relativt kort tid kan få en indsigt, der gør, at vi kan bruge de kompetencer, som der ligger hos os bedst muligt. Ja, og det er jo sådan tit det der med, at altså, som leder prøver man altid at gøre det bedste, man kan, men man har jo sit eget verdensbillede af, hvad man synes er meningsfuldt og vigtigt, og der er det jo det, vi virkelig kigger ind i. Hvad er det så teamet har af kultur? Altså, hvad synes de er vigtigt, og stemmer det overens, og hvad er det egentlig, man skal undlade at gøre? Jeg havde også på et tidspunkt en anden, han elskede Excel-ark. Det var bare lækkert med de Excel-ark, så hver mandag, så havde han lige 2 timer session med sit team, hvor vi gennemgik tal og Excel-ark, og alle de udregninger, der nu er vildt spændende, der ligger sådan et. Problemet var, at teamet slet ikke motiveret af. Så efter 2 timer havde han faktisk taget deres energi enormt meget. De var trætte, demotiverede, havde siddet der og med blanke øjne og prøvet at lytte og sådan, altså bare tabt energien, for hvis man virkelig ikke er til det, så er det enormt svært at tabe ind i og finde det meningsfuldt. Og så stod han bagefter og tænkte, hvorfor performer det ikke? Nu skal I jo ud, og jamen så siger jeg, prøv lige at kigge på den her data her, for dit team og dig. Fordi det du gør, det er jo, du synes jo det er spændende, men det synes de jo ikke. Jamen det er jo vigtigt, siger I. Det er vigtigt, men det er nok ikke så vigtigt mandag morgen 2 timer, at det er sådan, du vil starte dagen. Der bliver du nødt til at kigge på, hvad der er vigtigt for dem. Og det er jo den der øvelse, som jo kan være svær, ikke? Fordi selvfølgelig er det vigtigt, men det er bare vigtigt måske i mindre doser og lidt senere på ugen i
i en anden format. Fordi selvfølgelig skal vi kigge på tallene og sørge for, at vi er on track og alt det her. Og han var bare sådan, gud, det er da rigtigt. Og det er sådan det er nogle af de der indsigt, som data kan give. Altså jeg synes virkelig, data er fantastisk at komme frem med noget konkret og operationelt, vi kan kigge på, og hvad kan vi så navigere derudfra. For det er jo også meget forskelligt. Altså hvem bliver stresset af hvad? Jeg ved ikke, om du har opfattet det, men jeg har sådan, når jeg spørger folk, om de føler sig stresset, så har jeg fundet frem til, at det er meget også en indre selvsnak, der faktisk skaber stressen. En ting er, at der selvfølgelig kan være noget i virksomheden, og de forkerte opgaver, og selvfølgelig er der ikke altid, der er måske lige motiverende, og der er nogle processer, man skal levere i, men selvsnakken hos mennesker, det er jeg blevet optaget af, for hold da op, hvor er folk strenge mod sig selv, faktisk indeni. Har jeg leveret godt nok, og giv den nu en ekstra skal, og stram dig nu op, og nu skal jeg også det. Altså, jeg ved ikke, har du oplevet noget af den slags, når du arbejder med mennesker? Jeg synes jo ofte, at vi er vores egen værste fjende, fordi vi måske ikke kender os selv godt nok. Men der var en anden ting i forhold til det, som du sagde, som jeg lige kom til at tænke på, det er det her med, altså hvad er stress egentlig? Fordi det er blevet sådan lidt tabubelagt, eller stress er blevet et ord, som har en negativ ladet betydning for folk. Og i virkeligheden, så er stress jo rigtig godt. Så når jeg møder nogen, der siger, men jeg er stresset, så siger jeg nogle gange, ej hvor godt. Og så kigger de på mig og tænker, at jeg er en fuldstændig fra en anden planet, tænker jeg. Fordi hvis vi tænker på det, hvis ikke vi har stress, så har vi jo ikke nogen fremskridt. Så stress hjælper os til at være i en fremadrettet proces. Og hvis ikke vi oplevede stress, så havde vi jo ikke været menneskeheden, det var hver dag. Så den der balance imellem, hvad er god stress, og hvad er dårlig stress, det synes jeg er utrolig vigtigt at få talt om. Sådan så det ikke bare bliver et ord, man bruger som at have travlt. Fordi der er forskel på at have travlt på arbejdet, eller være stresset på arbejdet. Og det synes jeg er rigtig vigtigt at få skabt det fælles sprog, så vi bruger stress, når det er det, der er det rigtige. Og travlhed, når det er det, der er det rigtige. Fordi vi kommer ikke udenom, at det der med at være stresset, og når vi talesætter det, så bliver det også en del af vores bevidsthed. Fordi nu er jeg travlt, og man kommer til at sige det, nu er jeg stresset. Så går man lidt i den retning. Og det kan jo udvikle stress ved ens eget tankemønster, at jeg er stresset. Så jeg synes også, der ligger noget i det der med altså selvindsigten, og ærligheden over for en selv. Er det egentlig stress? Altså hvad er det for nogle symptomer, som jeg oplever? Eller er det bare fordi jeg er travlt? Ja, det er jo hvad vi sætter fokus på, det bevæger sig, ikke? Altså kigger vi på barnevognen, så ser vi barnevognen alle steder. Kigger vi på en ny bil, så ser vi den bil alle steder på vejen. Hører vi alle tale om stress, så ja, jeg er da også stresset. Så det tror jeg helt sikkert, der er en masse i. Og der tænker jeg, det kunne være sjovt at tage en snak om, jamen, hvad kan man så selv bruge? Og du kan måske tage reference til din egen historie. Altså, da du fik din talentprofil, hvordan kunne du så derfra, det var så lidt for sent, kan man jo sige, men hvis man sidder nu og tænker, jeg synes, der er travlt, inden jeg når sofaen, hvad kan jeg gøre? Altså, hvordan kan jeg afkode min talentprofil, og måske sådan spejle den over min hverdag, og sige, okay, her er der nogle ting, som jeg selv skal tage hånd om og forandre, eller skal bede om hjælp til. Det kan så være den svære del, man kunne gå til sin leder, eller gå til sin kollega og sige, jeg kan simpelthen se, at der er nogle ting her, som gør, at stress nok ligger tættere på, end hvad man kunne ønske. Altså personligt har jeg jo gjort det, at jeg har ændret mit arbejdsliv, sådan så jeg i højere grad arbejder med det, som der motiverer mig. Altså, og det handler om at være fokuseret på individet, og se udviklingen hos andre, mere end hos mig selv. Så det er jo ret fokuseret på at kigge ind i de arbejdsopgaver. Så er jeg ikke særlig drevet af KPI'er. Så for mig, når nogen spørger mig, hvordan er din forretningsplan? Det har jeg ikke. Jeg vil være helt stresset ved ikke at have nogen. Jeg elsker det. Fordi jeg godt kan lide at lave det, som der sådan opstår. Og så er der nogle ting, som jeg er blevet meget bevidst om. At når jeg ikke er særlig analyserende, så skal jeg ikke begynde at sætte mig ned og lave en lang plan. Fordi det dræner mig for energi, og jeg har alligevel ikke motivationen til at følge den, eller at
bruge analyserne til noget som helst. Så på den måde har jeg jo tilrettelagt mit arbejdsliv ud fra det, som der egentlig giver mig energi. Og det gør jo så lige nu passer jeg jo ikke ind i en ramme i en virksomhed, men det trives jeg sådan set meget godt med. Men det er så sjovt det der, ikke? Fordi at det der altså stresser nogen, det vil stresse andre ikke at have det, ikke? Og det samme også med, når du siger de her ledere her, som skal kommunikere noget nyt, og hvis de så ikke får kommunikeret nogle detaljer, så vil det jo faktisk skabe en utryghed, fordi at de vil sidde og lede efter, hvad er så strukturen, hvad er så detaljerne, hvad er det, vi har ret så efter, fordi de leder efter den der, deres hundekiks i det, der bliver meldt ud, ikke? Og i sidste ende kan det jo netop udløse stressen, særligt for dem, der godt, altså virkelig trives godt i struktur. Hvis der pludselig ikke er noget struktur, eller det bliver for diffust, så er det, at jeg i hvert fald har hørt fra flere, det rammer dem meget, meget, meget hurtigt, og de så begynder at få stresssymptomer. Der er nogen, der virkelig, virkelig trives i forudsigelighed. Bare godt kan lide, jeg kan genkende det, jeg skal. Jeg ved, jeg er god til det. Jeg ved, hvad jeg skal i morgen, og jeg ved, hvad jeg skal om en uge, og det kan jeg bare rigtig godt lide at gøre. Og så er der jo de der, som der er jo rigtig mange steder, sindssygt mange forandringsprocesser i gang hele tiden, og turnarounds, og så kom der en ny chef, og så gør vi det der, og så ledelager vi lige den af, så gør vi lige det der. Altså for dem, der så sidder med de her strukturtalenter særligt, og har en sådan brug for den ro, der er i struktur, de er jo sindssygt presset, når der sker alle de her forandringer. Og så er der de andre, der tænker, yes, alle de her fleksibilitetstalenter, ej, hvor dejligt, de flexer bare rundt og elsker, når der sker noget hele tiden, der kan slet ikke være i struktur, ikke? Hvordan oplever du det i dit virke, når du spotter det? Jeg sidder lige og tænker på mig selv i relation til det, som du spurgte om lige før, Michael. Så når jeg kigger ind i min egen profil, så er jeg meget retfærdighedssøgende. Og det er jo også en bevidsthed, at det korporate liv, som jeg kom fra, jeg havde været i bankverdenen i rigtig mange år, hvor en ting er, hvad der er for nogle værdier, som virksomheden siger, de har, og når man så kigger på hverdagen, så er det ikke altid de værdier, de passer. Og det har for mig givet nogle clinches undervejs. Og det handler om det der med at søge retfærdighed. Når det er det, I siger, så er det også det, I skal gøre. Og i den virkelige verden, så er det bare ikke den måde, som det hænger sammen på. Så du har været på overarbejde? Jeg har i den grad været på overarbejde, det vidste jeg jo ikke. Men det er jo en bevidsthed, jeg har fået nu, efter jeg har fået lavet min talentprofil, og blevet mere nysgerrig omkring, hvad er det egentlig for en person, jeg er. Ja, og den er der jo rigtig mange, der har. Jeg oplever i hvert fald i mange virksomheder, at der er nogen, der ligesom ikke rigtig kan være i, at det vi siger ikke er det vi gør. Altså at vi som virksomhed har en brandfortælling eller nogle værdier, og så er det bare ikke det, der sker i hverdagen. Det er ikke det, som ledelsen udtrykker. Det er ikke de historier, man læser om i pressen. Og der er der også nogen fra bankverdenen i hvert fald, jeg ved, der har haft det rigtig svært gennem nogle år, fordi der opstår historier, hvor man tænker, men det er jo ikke mig. Og det er det jo heller ikke dybest set, for det er ikke dem, der har gjort noget, men de er en del af det samme brand, og de er en del af den hverdag, hvor de her historier, de vandrer rundt. Og det er jo en spændende input, du kommer med der, fordi det er jo også noget, man kan forstå, hvad er det for en reaktion, der egentlig kommer, når jeg pludselig synes, det er ufedt at gå på arbejde. For jeg er egentlig glad for det, jeg laver, men jeg synes, det er ufedt at være i den ramme, som jeg ikke kan genkende mig i. Fordi det er jo ikke sådan, jeg er. Ja, og i bund og grund handler det om at skabe den her bevidsthed omkring det. Fordi det er jo ikke sådan, jeg kan gå ind og ændre den måde, som virksomheden bliver drevet på. Men jeg kan jo vælge, om jeg vil være i det og acceptere det, eller om jeg skal flytte mig fra det. Og der har jeg også nu valgt det sidste. Men man kan jo sagtens være meget retfærdighedssøgende, og så være i et korporat setup. Det er jo okay, hvis man kan lægge det på den hylde, hvor det ikke dræner en for energi. Så det er også et spørgsmål om at sige, at er det virkelig talent, som jeg skal udøve lige her? Nej, det er det ikke. Fordi jeg er glad for mange af mine andre arbejdsopgaver, eller mine kolleger, fordi det er vigtigt for mig. Så det er ikke sådan, at når jeg kigger på mine talenter, så skal det hele være opfyldt. Men jeg skal i hvert fald være bevidst om, hvad er det, som der giver mig energi, og hvornår skal jeg bruge hvad? Ja, så er der jo den der vigtige pointe at kunne skrue op og ned for det. Og det kommer jo, når man får bevidstheden, så begynder man jo netop at lave den der, okay, er det her, jeg skal spille på banen? Nu skal det her måske lige skrues lidt ned for, fordi det giver ikke mening, eller de kan jo ikke alle sammen være i spil på samme tid. Men altså, det er jo, jeg ser, at nogen
talenter har det lidt hårdere end andre talenter i sådan nogle setup. Der er nogen, der reagerer mere på noget, end andre gør. Og der ved jeg, også for alle de snakke, jeg har haft med de virksomheder, jeg arbejder med, særligt principfast retfærdige, de går ekstremt meget op i etik og moral. Og hvis værdierne ikke passer til, og ikke retfærdigt, altså det føles så uretfærdigt over længere tid, og man sådan ligesom har været i den tilstand et stykke tid, så ser jeg faktisk, at folk forlader deres arbejde. Fordi det er så stærkt i dem. De kan faktisk ikke skrue ned. Og det er jo selvfølgelig så et valg, ikke? Men der ser jeg, at nogen, de kan måske også have en højere, hvad kan man sige, stresstærskel eller reaktionsmønstre over for nogle elementer, end andre kan. Fordi der er nogle talenter, der jo ikke reagerer på det samme. Jamen lige nøjagtigt. Og det, som du siger med de 2 talenter der, handler jo om en af de ting, som der giver stress oftest, det her med at være magtesløs. Så når man er et sted, hvor at ens talenter virkelig er på overarbejde, jamen så kan man jo føle sig magtesløs, at man ikke kan forstå, at der skal være sammenhæng mellem det, I siger, og det, vi gør. Og det er også der, hvor der har jeg læst en sådan stigende diskussion omkring den her brug af kopier. Ikke? De bliver introduceret i højere og højere grad, og der er flere og flere, der bliver virkelig demotiveret af dem. Og det er jo interessant, at vi ikke formår, for det selvfølgelig skal vi måle på noget, for at finde ud af, om vi drives fremad, om vores virksomhed den når de ting, den skal. Men at tro, at den samme KPI kan være lige motiverende for alle medarbejdere i en afdeling for eksempel, det er jo virkelig fjollet af et nyt perspektiv, og specielt når nu vi sidder og taler om talenter. Og det kan selvfølgelig lyde voldsomt, at man skal lave individuelle KPI'er, men det er faktisk ikke så svært, hvis man går ombord i den individuelle talentprofil, eller den gruppering, der måtte være i et team, og sige, men I bliver motiveret af noget, så I får den her KPI arbejde ud fra. I er drevet noget andet, I får den her KPI arbejde ud fra. Men der går det ofte den her one size fits all model ud, og det dræner jo, eller ja, det gør faktisk alt det modsatte. Ikke? Det dræber motivationen, det dræber engagementet, det dræber lysten til at gå på arbejde, måske også den der lysten til at gå den der ekstra meter. Så jeg synes, det er så ærgerligt, at man ikke går mere ombord i det. Og det kan man sige være opfordringen til både lederen, men også til medarbejderen, der lytter med derude og sige, bliv nu bevidst om, hvad det er, der driver og motiverer dig, og giv den feedback. Fordi hvis ikke vi gør det, så kan vi i hvert fald ikke forandre det. Så inden vi når til det punkt, hvor vi måske bliver stresset, eller føler, at vi bliver magtesløse, synes jeg er et godt ord, så kan vi prøve at påvirke det, vi kan. Og der er jo alt andet lige noget, vi kan give tilbage, og sige, det her, det vil være en fed faktor for mig at blive målt på. Så vil jeg løbe en ekstra meter hver dag, for at komme i mål. Og så vil vi som fællesskab også i højere grad nå de målsætninger, som er sat. Ja, det er jo lidt et paradoks, at det her med, at vi kommunikerer ens til alle. Velvidende, at vi mennesker er forskellige. Fordi jeg tror, hvis vi spørger en hvilken som helst person, så siger man, at der er ikke 2 mennesker, der er ens. Og alligevel så vælger vi at kommunikere på arbejdet på en måde, hvor vi tager alle under samme kamp. Og så må vi rydde op bagefter. Og det jeg godt kunne tænke mig, det som jeg kigger ind i, når vi taler om talentprofiler, det er at have den her bevidsthed omkring, jamen hvis jeg nu gør mig umage til at starte med, at vi er forskellige, og jeg bruger forskelligheden som en kompetence, så undgår jeg nogle andre ting senere. Så hvorfor er det, vi hele tiden gør det, der er det nemme? Men det er jo vanens magt. Men der vil jeg måske lige tage den anden hat på, fordi jeg er jo sådan en, der godt kan lide en god plan og nogle mål, og ligesom sådan have noget styringsværktøj, sådan, så jeg ved, hvor jeg skal løbe hen af. Og der er det jo sådan lidt, altså tit og ofte sidder en leder over sit krydspres med noget længere oppe, som man så skal sådan have til at jonglere rundt. Og der ved jeg bare, når jeg har talt med en leder, der har 300 medarbejdere, siger, hvordan skal jeg gøre det med 300 medarbejdere, altså at køre fuldstændig individuelle KPI'er, og altså der er jo også nogle gange, hvor det kan blive for uoverskueligt, og så føler de sig magtesløse på den anden side af bordet, ikke? Det er måske derfor, at stresstallene, de taler deres klare sprog. De seneste tal, jeg lige kiggede ind i, var, at hvis man kigger sådan ud over det generelle arbejdsmarked, så er der cirka 12%, som der føler svær stress hver dag. Og det er jo forholdsvis mange mennesker. Dog undtagelsen, når man kigger på mellemledere, så er det omkring 24%. Så de er jo i den grad i en krydsild imellem topledelsens ønsker om performance og virksomhedens vækst, og medarbejdernes ønsker om work-life balance og hjemmearbejde, og jeg vil kun sidde med de rigtige opgaver og så videre. Så det er jo en utrolig svær situation at Og lige præcis dem har jeg rigtig mange af, og der er jeg begyndt at så lave et check-in med dem, hvor man siger, hvis din uge er
hvor meget af din uge er du så der, hvor du faktisk føler dig i spil og har motivation og drive, og meget af din uge er det der, hvor du føler det tungt og bare kan mærke, at energien falder. Og jeg er rigtig ked af at sige, men rigtig mange siger 50-50. Og så er det jo også at spørge dem, hvordan er du så en powerful leder, der så også kan give alle dine medarbejdere det rigtige, og det er jo det, der er paradokset, at de jo også filtreret ind i alt muligt administrationsopgaver og alt muligt, som slet ikke var det, de var drevet af, det de tog den her lederrolle, eller om nogen er også bare blevet placeret i den her lederrolle, fordi de er gode på måske produkt, eller hvad det nu engang kan være. Så jeg kigger meget ind i sådan, hvordan kan vi også støtte ledelsen til at blive bedre til at kunne drive den ledelse, som der er brug for at der ikke kommer stress over det hele. Fordi de har jo en afgørende rolle i det her. Men der er det jo så, hvad er det for nogle opgaver, der skal væk fra dit bord, siger så til dem. Hvis du skal løfte din ledelse, så bliver vi også nødt til at kigge på, hvordan de egentlig har det. Og sige, jamen, der er også noget, der skal skrues på der, for det er jo fuldstændig almindelige mennesker, ligesom alle andre, som bare har så ekstremt meget krydspres, og alle de her ting, at skulle levere, og skal køre alle individuelt, og tilgodese alles talenter osv. Og der har vi jo så i Play Talent jo lavet et ret nemt koncept til det, hvor at man så med vores M3-koncept, samtalen baseret på motivation, mening og mål, som er en fuldstændig struktureret tilgang til at have en samtale, faktisk kunne løfte rigtig meget af det, som er svært for en ledelse. Fordi at det er jo et værktøj til at kunne se præcis, hvad det er, jeg skal gøre. Og når medarbejderen, som du siger, sig selv faktisk også kan komme ind og sige, jeg har brug for det, og det her, det dræner mig, så gør det også ledelsen rollen lidt nemmere at sige, okay, men så hvor er det, så vi kan skrue på nogle ting. Når folk ikke ved, hvad de skal sige, når de kommer ind ad døren, fordi de er ubevidste, og lederen heller ikke ved, hvordan de skal navigere på det, så er det jo der, at ledelsesrollen så bliver endnu sværere, og der går kluder i det, ikke? Sådan som jeg i hvert fald ser det. Så vi prøver at lægge nogle elementer ind, som ligesom er nogle hjælpesten til at få den her indsigt her, men på begge sider af bordet, sådan så at lederens rolle også bliver nemmere. Og det kan vi se, at det har en ret stor effekt at få den dialog for det første, men også den samme dialog i ledelsen. Og sige, hvad er det, du har brug for? Fordi jeg ved ikke, om du har tal på, hvor mange af dem, der så er ledere med stress. Eller om det er medarbejdere, du har tal på. Jamen, de tal, som jeg nævnte lige før, der var det de 24%, det var jo mellemledere. Nå, det var mellemledere. Ja, det er rigtigt. Det var det, du sagde. Som har stress. Men det, som vi taler om lige nu, det er jo det der med at kigge ind i, hvad er det for en kultur, som vi godt vil ud og skabe i virksomhederne. Fordi hvis vi arbejder med talentet som en del af vores kultur, så bliver hverdagen også alt andet lige noget nemmere. Fordi de individuelle samtaler, som vi skal have, kan vi jo bedre målrette til den, vi nu skal sidde og tale med. Og jeg kan da huske fra min tid, når jeg skulle have mus-samtaler, så kom der medarbejdere ind, hvor jeg tænkte, jeg ved egentlig ikke, hvad der motiverer vedkommende. Og der hjælper talenterne med at styre samtaler. Man kan give værktøjerne, gør jo også, at der ligger en spørgeramme, så, fordi jeg er jo ikke som leder nødvendigvis ekspert i alt, og til at tale til alle typer af mennesker. Men åbningsspørgsmålet kan jo være med til at styre samtalen. Altså jeg plejer at sige, de spørgsmål, du stiller, afgør den samtale, som du får. Og hvis man kan stille et spørgsmål, som der er tilpasset den måde, som den person, jeg taler med, at det rammer bedst muligt, så får jeg også alt den lige en god og motiverende samtale. Ja, det er det starter med, ikke? Det starter med at anerkende forskelligheden, ikke? Som jeg plejer at sige, hvis vi skal lede alle ens, så skal vi lede alle forskelligt. Og det er jo måske en rigtig god måde også at runde noget den her snak af på at sige, vi startede meget med stress, og det er jo det, som er omdrejningspunktet, men det er jo individuelt, men det er også et kollektivt ansvar. Så vi skal både selv tage ansvar for, hvordan kan jeg skabe en hverdag, hvor jeg er mest mulig i balance. Det kræver også, at vi som virksomheder og ledere forstår vores medarbejdere bedre, så vi kan give dem de værktøjer og tilpasse rammerne bedst muligt, til at vi kan lykkes i dem. Altså mit opråb ligger jo i hvert fald til, at når en virksomhed, hvis de har en stresspolitik, at det er værd lige at kigge den efter. Fordi er stresspolitikken, at vi bruger vores sundhedsordning, og så bliver det en one size fits all. Eller vil vi egentlig gerne minimere sygefraværet ved at arbejde med folks individuelle talenter og man kan sige personligheder. Så tror jeg på, at man faktisk har en bedre forretning med et lavere sygefravær. Så jeg er sådan lidt i et oprør i forhold til det her med, hvordan skal stresspolitikken egentlig være en virksomhed?
Og der synes jeg, at talentprofilen passer rigtig godt ind til at være et af omdrejningspunkterne. Man kan også sige, udover at vi jo har en indsigt, altså talentdelen giver indsigt, så har vi jo nu også en målingsmetode på, så vi kan tracke sådan løbende, i hvor høj grad føler du bruger dit talent, i høj grad matcher dine opgaver og dit talent, så vi sådan kan få den der viden om, hvor er det så også, vi skal sætte ind. Og det jeg også har hørt mange steder, det er, at, og det har jeg også prøvet selv, der findes simpelthen ikke noget værre, end at ikke at få brugt sit talent. Det er faktisk også en kæmpe stor stressfaktor, fordi så får man jo ikke muligheden for at få den der succesfølelse og mestring. Så der sidder rigtig mange derude med mange flere hestekræfter, end der bliver sat i spil. Og det er jo det, som for eksempel vores samtaler kan få øje på. Gud, har du det her? De må selv markere nogle talenter, det vil tale om, så det vil komme frem. Hvor de så siger, men det her talent føler jeg ikke, jeg udnytter nok. Okay, vi kan faktisk lægge flere opgaver derhen. Vi kan øge din motivation og drive, og vi kan mindske din stress og den der følelse af, at du ikke mestrer det, eller ja, altså sådan den der, det er bare så sjovt, at det kan være en fuldstændig omvendt psykologi på det, at du kan få lavet mere, og du kan få mere energi ud af det. Jeg laver ofte en lille sjov øvelse, når jeg er ude og lave workshops i virksomheder, som er meget simpel, hvor jeg beder alle om at skrive deres navn. Og så går alle jo i gang med at skrive deres navn med den hånd, som de plejer at skrive med. Og så skal de lige kort tid efter skrive deres navn igen med den anden hånd. Og det giver sådan et billede af, at hvis jeg skulle arbejde med ikke min primære hånd til at skrive med, så ville dagen bare være tung. Opgaverne ville tage længere tid, produktet ville være dårligere. Og det hvorimod, hvis jeg fik lov til at gøre det, jeg er bedst til, hvor jeg føler det mest naturligt, jamen så performer jeg jo bedre. Og det synes jeg bare er sådan en meget dejlig, nem og synlig øvelse, at man prøver på egen krop og gøre noget, som der er uvant at skrive med den hånd, man ikke normalt skriver med. Jamen den er, jeg tror engang, jeg har faktisk prøvet noget vildt god, og så lige sådan for at lægge en mærkning ind til det, så det er jo også, det oplever jeg, at hvis folk bruger deres talenter mere, altså får det der, har deres drive i spil, så er det faktisk også nemmere at holde tingene ud, som er svære, altså at skrive med venstre hånd og så videre, hvis det er det, fordi at man jo så har så meget andet, der booster energien tilbage. Men hvis man hele tiden laver det, man ikke er god til, så er det også rigtig svært at holde energien og motivationen høj, ikke? Fordi selvfølgelig kan man jo ikke konstant rende rundt og lave alt det, man er god til, men sådan 80-20, hvis man kan ramme den, så er man rigtig, rigtig godt stillet. Ja, for vi skal huske at udvikle os også, så vi skal lidt ud af vores comfort zone en gang imellem. Ja. Så hvis vi skal runde den her spændende snak af, så kan man vel sige, at det vi tager med herfra, det er, at stress, det kan vi i høj grad selv arbejde med. Vi har brug for gode mennesker omkring os på vores arbejdsplads til også at arbejde med. Og hvis vi forebygger det, så kan det være, at vi kan undgå det. Og der er talent, indsigt et rigtig godt værktøj til at forstå, hvad er det egentlig, der driver og motiverer mig. Hvordan skal vi kommunikere sammen? Hvordan skal jeg kommunikere til mig selv? Hvordan skal jeg stimulere de ting i livet, som giver mest mulig mening og værdi og energi for mig? Altså husk at skrive med højre hånd og bemærke lidt så tidligt som muligt, at nu er jeg altså røget over i venstre hånd, og det skal jeg til at lade være med. Er der noget, inden vi runder af, vi lige skal have med? Jeg tænkte, det var så godt rundet af, som altid, Michael. Ja, nej, heller ikke fra min side. Det har været en fornøjelse og få lov til at tale om et super spændende emne. Vigtigt emne. Tusind tak, fordi du var med i dag, Jimmy. Det var spændende at få dine perspektiver på det her emne. Og som altid, en fornøjelse at sidde her bag mikrofonerne. Altid, Michael. Tak for i dag, Jimmy. Selv tak. Tak fordi du lyttede med på denne Talent Toolbox Talk, hvor vi har udforsket vigtige værktøjer til personlig og forretningsmæssig udvikling. Hvordan har du tænkt dig at implementere det, vi har talt om i dag i din hverdag? Del rigtig gerne dine tanker og erfaringer med os, så vi kan inspirere og lære af hinanden. Vi glæder os til at fortsætte samtalen i næste episode, så husk at abonnere, så du får besked, når den udkommer. Vi lyttes ved.